Hallo alle sammen, jeg tjekker ind her fra Copenhagen Skatepark, hvor vi kommer til at holde efterårscamp her i efterårsferien uge 42. Jeg er inde i den nye hal, først og fremmest det nye gulv, som ikke er glat længere, hvilket er en kæmpe fornøjelse at skate på. Vi har en quarterpipe section herover og en funbox section i midten med de lidt store og dybere banks nede i bunden dernede. Og ellers så har vi en street section med noget bank og noget quarter, vi kan lige komme herover. Herover er den, og så har vi resten af nogle banks og nogle ledges og det gode gamle fortov hernede. Så hvis I ikke har prøvet hallen endnu, og I har lyst til at komme ind og skate med os i efterårsferien, så hop endelig ind og tilmeld jer, mens der stadig er pladser. Vi har cirka 10 pladser endnu fra her, når jeg skyder videoen. Så kom og giv den gas. Vi glæder os til at se en masse af jer og skate hele efterårsferien igennem. Vi ses. Hej.